Jeg har ikke altid vidst, at jeg gerne ville være leder. Jeg tror bare, det har ligget lidt tændt i mig, at jeg har taget den rolle på mine skuldre og arbejdet hen imod det. Men det har ikke været noget bevidst valg. Det her sted, det er BMW ude i Lyngby, og det var her, jeg egentlig startede min bilkarriere. Jeg startede med at læse til biløkonom, og i den forbindelse, der skal man have et praktiksted. Og det var her, jeg var i praktik. Dengang, der hed det Victor Grolix efterfølger, og der startede jeg 1997. Jeg har lært tingene fra bunden af. Jeg har lært at flytte biler, jeg har lært at sælge biler, jeg har lært at håndtere værkstedskunder, jeg har lært det, hvordan flowet er i en bilorganisation eller en bilvirksomhed. Og det har hjulpet mig i den stilling, hvor jeg sidder nu og lærer det hele fra bunden af. Min far, han er Mitsubishi-forhandler, og i den forbindelse, så lærte jeg jo, at man skulle knokle for det. Der var intet, der kom gratis. Så jeg har altid skulle tjene mine egne penge, siden jeg var 13-14 år gammel også. Så jeg har altid haft rigtig meget arbejde. Så jeg tror egentlig, at jeg har lært, at hvis man gerne vil frem her i livet, så skal man knokle. Jamen, en god leder for mig er, at man er inddragende. At man... Man er med i starten af et projekt, og er med hele vejen igennem, så man ikke bare bliver indsluset i det til slut, når man starter projekter op. En god leder for mig er en, som tør at give ansvar væk og lade den enkelte medarbejder selv tage nogle beslutninger. Og nogle gange så får man nogle rigtig slemme slag over næsen, men det er jo en del af ens udvikling, og det er det, man må tage med. Og det er også vigtigt for mig, at jeg selv får lov i det daglige arbejde, at jeg ikke bliver begrænset af en, som sidder og kigger mig over nakken hele tiden. Og det er også det, jeg selv prøver som leder at efterleve. Jeg gør rigtig meget brug af at få feedback fra mine medarbejdere også. Jeg spørger rigtig meget ind til, hvordan de kunne tænke sig at blive ledet. Og der er jo meget stor forskel på, hvordan man i dagligdagen skal lede sine medarbejdere. Du kan ikke skære alle over en kamp og så sige, at de ønsker alle sammen samme ledelsesstil. Jeg tror på, at nogle medarbejdere de har brug for mere støtte og hjælp, end andre har. Der er nogle medarbejdere, som har mere brug for frihed, men som til gengæld har brug for noget anden retning. Og det er vigtigt, at man som leder kan differentiere skelne mellem det, som ens medarbejdere har behov for. Jeg kan rigtig godt lide nye udfordringer. Jeg kan rigtig godt lide at bygge noget op. Jeg kan rigtig godt lide at bygge noget op og så se det vokse. Og det har jeg gjort hele mit liv, og specielt herinde hos Mercedes har jeg været med til at bygge tingene op og se det vokse. Og så er jeg blevet så privilegeret at komme videre i en ny stilling, hvor jeg kan se noget nyt vokse. Jeg synes jo lidt, at de rollemodeller, som vi nogle gange har, der er mange forskellige. Jeg synes, der er rigtig, rigtig mange fantastiske mennesker derude. Desværre er det jo oftest ikke dem, som bliver bragt frem i medierne, fordi dem, der er rigtig, rigtig dygtige, de desværre altid lidt holder sig tilbage. Og det vil sige, at de rollemodeller, som vi nogle gange ser, er måske ikke dem, som har knoklet op fra barns ben af, og som virkelig har fået nogle stryg over næsen. Og det kunne jeg godt tænke mig, at man så lidt mere. Og jeg tænker også, det at være rollemodel i dag, hvad er det? Er det at skulle samtidig med, at man klarer et arbejde, skal nå hjem og hente sine børn, være den perfekte hustru, være den perfekte mor, være den, der står med og lavet alt, skal være hjemmelavet, eller bage boller i weekenden, og det hele det dufter, og så skal man også samtidig lige nå ned i fitnesscenteret. Fordi det er ikke for mig en rollemodel. En rollemodel er for mig en, som knokler og så samtidig godt kan få tingene til at hænge sammen.
men også dem, som kører ned og køber takeaway mad, og som springer over, hvor gaden er lavest, eller som ikke altid lige kan nå tingene, fordi det viser lidt den menneskelige side af, hvordan man skal være som rollemodel. Og jeg synes, det bliver lidt fantasterne, som bliver båret frem i medierne af, hvordan man er rollemodel, og ikke dem, som virkelig ikke kan nå at klare det hele, for det kan man ikke i dag. Jeg er meget kontant. Folk er ikke i tvivl om, hvordan det er, jeg gerne vil have tingene. Det er meget direkte omkring. Jeg tror, at jeg samtidig også er empatisk. Tager mig godt af folk. Jeg kan sagtens bruge tid på at spørge til folks velbefindende. Og jeg bekymrer mig om folk. Men jeg vil også gerne have gjort tingene. Så jeg tror, det er en kombination af det. Og så tror jeg, at folk de ved, hvor de har mig. De kan stole på mig. Og det tror jeg personligt, jeg er kommet langt nu.